Yes. Bedre Psykiatri og Sind har jo lavet fælles bud på, hvordan fremtidens psykiatri ser ud. Med den handlingsplan, der ligger nu, er vi så i mål? Nej, vi er ikke i mål. Selvom der er rigtig mange smukke ord og rigtig mange rigtige ord i regeringens handlingsplan, så er vi absolut ikke i mål, fordi at planen er alt for ukonkret og indeholder meget, meget lidt sådan skal vi sige, stof, der for at sige, jamen, så gør vi sådan, så gør vi sådan. Hvad siger du, Knud? Jamen, jeg hæfter mig i første omgang ved økonomien, og i forhold til det behov, vi har regnet os frem til, som ligger i størrelsesorden 1,5-2 milliarder kroner ekstra årligt, så er 200 millioner årligt mere til drift jo slet ikke nok til, at man kan realisere ambitionsniveauet. Og samtidig med, så har man givet som engangsbeløb 1,6 milliarder. Men de 1,6 milliarder er jo hentet ud af nogle uforbrugte midler i satspuljemidlerne. Og man kan sige, at der bliver det jo lidt en slags gratis omgang. At man fodrer ud med sin egen hale. I siger jo begge to sammenstemmende, at den her plan, den kom ikke i mål. Det er langt fra nok. Hvad er det så, der er for Sind og Bedre Psykiatri at kæmpe for i fremtiden? Hvad er det for nogle mål, vi skal sætte os? Jamen, vi skal først og fremmest være opmærksom på, at der er en udstrakt hånd, og så skal vi holde regeringen og Folketingets partier fast på, at de så også skal leve op til det, de har været ude og love, og så stille os i udsigt. Så vi ved godt, hvad vej vi skal. Vi skal bare sørge for, at det går så hurtigt som muligt, og vi kommer så langt som muligt. Og så bliver det i den forbindelse vores opgave, som foreninger og i fællesskab, at holde fast i og være hunden, der bider dem i haserne, og sørge for, at de her ting så også bliver lavet, bliver gennemført. Ikke i morgen eller i overmorgen, men i hvert fald i løbet af perioden frem til 2020.